vil ikke skræmme jer eller slå nogle patienter ihjel. Sådan har vi delt det. Men den sidste diskussion er rigtig interessant. Altså, og er der enig med de synspunkter, at det her det er nok en sjældnere fugl i det, i hvert fald i den ende, hvor vi som anestesiologer bevæger os, fordi vi arbejder i et lidt beskyttet værksted. Den primære behandling er næsten altid foregået af nogle andre, ikke? Så det er rigtig vigtigt for jer, som skal ud og lave den primære behandling, at I er opmærksom på det her. Efter 3 dage, så ligner alle patienterne hinanden. Og så har de hypernatremi. Alle sammen, fordi vi har givet dem en masse natrium. Så ligner de hinanden. Jeg skal fortælle om væsketerapi generelt. Christian har lagt rigtig godt op til det. Jeg har et par interessekonflikter. Vi får forskningsmidler fra 2 firmaer, der laver væske. De 2 der. Den største interessekonflikt er, at vi har lavet et stort forsøg, der hedder 6S, som har kan man sige, heldigvis givet nye oplysninger om væskebehandling og ændret nogle af de ting, vi gjorde, som ikke var særlig godt. Min allerstørste interessekonflikt er selvfølgelig dette, fordi det her er mit hjerteblod, og jeg vil forsvare det forsøg og de resultater til min dødsdag. Og der betød det, kan man sige, rigtig meget, at der var et af de medicinalfirmaer, der laver hydroxytylstivelse, som troede mig og den PhD-studerende, der var koordinerende investigator på forsøget med et sagsanlæg, at hvis ikke vi ændrede den artikel, vi havde skrevet, så ville de sagsøge os for de penge, de havde tabt, og de penge, de ville fortsætte med at tabe på grund af vores fejlagtige artikel i omegnen af 10 milliarder kroner. Og det repræsenterer selvfølgelig også en eller anden interessekonflikt, at gennem den historie. Det endte godt, fordi der var en superhelt, der trådte frem og forsvarede videnskaben og forsvarede os, og det var Nelly, direktør på Rigshospitalet, Janne Kilsted, som gjorde den her sag offentligt kendt, gav hele historien til en journalist, som skrev om det, og så trak firmaet følehornet til sig. Det er et historie. Så er jeg intensivist, og det betyder noget, tror jeg, hvordan jeg tænker selvfølgelig. Og som jeg lige sagde, jeg bor i et beskyttet værksted. Altså, det er andre, som har det rigtig svært, især med væskebehandling. Og nu er I forhåbentlig ikke blevet alt for skræmt af Christian, fordi som regel går det jo godt. Men der er nogle meget, meget vigtige pointer, som vi også skal igennem. Vi skal snakke lidt om, hvorfor vi giver væske. Det er ikke så let. Om det virkelig er rigtigt, det vi gør. Så skal vi prøve at nærme os sådan en eller anden fælles forståelse for, hvornår bør vi give væske. Og når vi har så taget den beslutning, hvor meget skal vi så give, og hvad skal vi give. Der kommer kun 2 billeder med fysiologi, og det her det er det første, fordi det her det er sådan idealsituationen, hvor og det er nok sådan, i hvert fald dem, der har gået i anæstesiskolen, at der i 2. 3. klasse har de lært det her, ikke? At vi skal give væske for at bedre venstreventrikels funktion. De her 2 patienter, de skal have væske. Denne her patient skal ikke. Det handler om Frank Starlings hjertelov, ikke? Når man øger preload, så øger man slagvolumen og cardiac output, ikke? I den ideelle verden. Der var en anden side af hjertet, som vi ikke har kigget særlig meget på, og det er højre side af hjertet, og det har Guyton. Jeg læste den her fysiologibog, da jeg gik i lægeskolen. Den måtte jeg tage frem sidste år for at læse det afsnit, han havde skrevet igen om venous return function, fordi det har ligget i dvale, siden han lavede sine studier og beskrev det her i 70'erne. Og nu er jeg kommet lidt frem igen. Så hvis man er interesseret i kredsløbsfysiologi, så læs om venous return function. Højre side af hjertet, som i væskebehandlingsøjet med, er mindst lige så vigtigt som venstre side af hjertet. Det har vi bare glemt i 30 år. Nå, ikke mere om fysiologi. Hvorfor giver vi væske? Det er jo rigtig svært at svare på. Igen, i det beskyttede værksted, der hedder intensiv medicin, der ved vi noget om det, fordi der er nogle
dygtige australier, der tilbage i 2007 lavede et punktprævalensstudie, hvor de spurgte 500 intensive afdelinger fordelt i hele verden. De patienter, I er indlagt i dag, hvem har I givet væske, og hvorfor? Og så kan man lave sådan en opgørelse her og se, hvad var det, der gjorde, at intensivister gav væske til deres patienter denne her dag. Det var lavt blodtryk, det var lav diureser, blod var en del af den her registrering, så formodentlig derfor lav hemoglobinkoncentration, takykardi, dårlig perifer perfusion, hvad står der der? Øget vasopressor eller inotropi behov, altså igen noget med blodtrykket, eller pågående blødning, eller andre tab af væske, rangeret relativt lavt. Hvis man lægger det sammen, så får man den her opgørelse, ikke? At det primært er lavt blodtryk, der gør, at i hvert fald intensivister giver væske. Så er der noget med lave diureser, dårlig perifer perfusion og takykardi, og så som den laveste af dem her, dem der reelt har tabt væske. Er det godt eller skidt? Det er rigtig svært at svare på, ikke? Vi har ikke set de der 2.000 patienter, som de behandlede, men vi kan prøve at tage sådan en lidt akademisk tilgang til det og sige, er det godt at give væske til en patient, der har lavt blodtryk eller stigende vasopressorbehov? Jeg har sat sådan nogle markeringer ud for de her bullets. Der er en grøn kryds, det betyder potentielt er det godt, at lavt blodtryk kan med vores almindelige fysiologiske forståelse sagtens være et tegn på hypovolemi og væskemangel. Ikke? Omvendt er der også et rødt spørgsmålstegn, fordi der er rigtig mange andre årsager til lavt blodtryk. Vasodilatation, den mest oplagte. Ikke? Lavt cardiac output er andre årsager end hypovolemi, en anden mulighed. Ikke? Så bare det at sige, at patienter har lavt blodtryk og skal derfor væske, det er en simplificering. Jeg tror, jeg blev mærke i, at Christian han sagde, at vi bliver nødig smadre de her nyrer af at ikke give væske. Vores forståelse for, hvorfor man har lav urinproduktion, er meget, meget begrænset i daglig klinisk praksis. Det er et hjørne af sådan den kliniske fysiologi, som vi ikke har fået overført til patientbehandlingen. I hvert fald i mit fag, anæstesi og intensiv terapi, at det har været en meget, meget hyppig indikation for at give væske, altså lave diureser, og blive ved, som i Christians case, ikke? 11 liter væsker til en mand uden diurese. Ikke? Antageligt i et håb om at få gang i de her diureser. Det har vi bare overhovedet ikke forstået. Så derfor er der 2 røde spørgsmålstegn her. At der er så mange andre perfekt fysiologisk forklarede årsager til at lave diureser hos en kritisk syg patient. Christian berørte noget af det, ikke? Det fysiologiske respons på svær kritisk sygdom er at prøve at holde på vand, og i øvrigt også på natrium. Det er forsvarsmekanismer. Der er 4, 5, 6 hormonsystemer, der går i gang for at prøve at begrænse diureserne. Når vi kommer og tror, at når vi ser en patient med lave diureser, så skal det bare ordnes ved at give væske og mere væske. En ekstrem simplificering. Så derfor får den 2 røde spørgsmålstegn. Så var det næste på listen dårlig perifer perfusion eller forhøjet laktat. Det vil egentlig gerne give et grønt kryds sådan i positiv stemning. Fordi det her er i virkeligheden kerneindikationen på, at vi skal gøre noget for det her kredsløb. Kredsløbet lider, cardiac output er potentielt for lavt, og hvis der er en ting væske kan, så er det, hvis man har hypovolem, og øge cardiac output. Ikke? Så her har man dog identificeret en gruppe af patienter, som forventes at få gavn af en væskebolus. Ikke? Væske øger cardiac output. Vi skal kun give væske til de patienter, hvor vi vil øge cardiac output. Her er en gruppe, som har gavn af cardiac output øgning. Så der er noget indbygget logik i det, og derfor et grønt kryds. Takykardi. Det synes jeg er svært. Altså jeg har masser af takykarde patienter, og hvorfor de takykarde er rigtig, rigtig svært at forklare for flertallet af patienter. Så jeg synes personligt takykardi er ikke en specielt god
indikation for væske. Men det er jo min personlige holdning, og det er nok en af udfordringerne i det her område, ikke? At den reelle viden om en af de hyppigste interventioner, vi giver til hospitaliserede patienter, er så beskeden, at min personlige holdning om takykardi her kommer til at vægte lige så meget som alle mulige andres personlige holdning. Vi mangler simpelthen grundlæggende viden om de simpleste ting, vi gør. Desværre. Objektivt tab af væske får 2 grønne plusser. Det er den perfekte situation. Nu har vi set, eller i hvert fald fået beskrevet, der er væske, der har forladt denne her patient. Nu har vi en indikation for at give noget tilbage. Ikke? Det var kun 20% af patienterne. Ikke? Så langt de fleste patienter, der giver vi væske, uden at vi har set blodvolumen eller andre væsker forlade kroppen. Men vi giver væske i forventning om, at patienten har hypovolem, og det at behandle hypovolemi og dermed øge cardiac output, det er bedre. Som regel på meget, meget løse indikationer. Og det bliver vi nødt til at gøre bedre. Jeg er enig med Christian i, at det der er potentielt iatrogen skade. En af måderne er at samlet, at vi bliver mere fokuseret på, hvornår vi skal give væske, og så giver mindre. Så er den iatrogen skade mindre. Ikke? Nå. Men I og jeg og vi alle sammen skal jo fungere i morgen, og det her er en ekstremt hyppig intervention. Og derfor vil det jo ikke være gavnligt, hvis jeg bare står og skyder alt ned og siger, nu skal I bare stoppe. Vi skal give væske i morgen, ikke? Objektivt tab, det er altså stadig en relativt god markør for, at man er hypovolem, ikke? Traumapatienten, der bløder ned i træskoene på kirurgerne, ikke? Eller patienter, der har sittes eller andre store tab, diarré, opkastninger. De har set det selv, eller det står beskrevet, at denne patient har tabt væske. Det styrker altså sandsynligheden for hypovolemi helt enormt, ikke? Det hele handler om sandsynlighedsregning. I skal på de oplysninger, I har, opstille, hvad er sandsynligheden for, at denne her patient har hypovolemi, og derfor gavner patienten ved at give væske. Ikke? I den initiale chokterapi, der vil det nok ikke være formålstjenligt at pille for meget ved sådan de indtrænede algoritmer, at væskebehandlingen er en del af den initiale chokterapi. Igen, alle skal jo tænke sig om, ikke? Så hvis patienten har fulminant lungeødem, eller I ved, at han har brystsmerter, og nu har ST-elevationer i EKG'et, og derfor tydende på hjerteinfarkt, og han er chokeret, så er det nok kardiogen chok, og så er det altså ikke sikkert, at det lige er det mest oplagte at give ham 2 liter saltvand. Så selv her skal I bruge hver eneste oplysning, I kan, til at kvalificere det næste valg. Ikke? Gang imellem er det let, hyppigst er det svært. Og så følger man algoritmen, initial chokbehandling, der er væske en del af det. Men som Christian sagde, revurder, I kommer til at tage fejl. Det er et bedste skøn givet på de oplysninger, der var. Det er okay, man starter, og så revurderer man. Ser man, hvad der sker. Ikke? Og så er der det her med cardiac output, fordi det er, og det lyder jo ekstremt kompliceret og besværligt, og det er så svært at måle. Men det er altså kernen i det her. Væske virker, i restitutionsøjemed virker væske kun ved at øge cardiac output. Så hvis I vil give væske til en chokeret patient, så skal det kun være med forventning om, at cardiac output bliver øget. Og så skal man helst finde patienter, der er hypoperfusion, altså tegn på, at dette kredsløb bliver bedre, hvis jeg øger cardiac output, og så skal de helst også have lavt cardiac output. Ikke? Hvordan kan man måle cardiac output? Sig frem. Hvordan måler man cardiac output, Tobias? Ja! Den simpleste kredsløbsundersøgelse, det er at mærke på stortåen. Hvis den er varm, så er cardiac output normalt, ikke? Det er dikotom, ja eller nej.
Det kan man synes om, at man er med, men det er i hvert fald ekstremt simpelt, ikke? Kredsløbet vil jo aldrig prioritere at perfundere stortåen. Hvis hjertets muskler er lavt, så centraliseres kredsløbet, og så bliver man kold. Og jeg synes, det er en hjælp at lade hånden køre op af benet og mærke, hvor er temperaturgradienten. Og det kan godt være, at jeg ser på simpelt på det, men der hvor jo højere op temperaturgradienten er, jo lavere er cardiac output. Det samme. Han er stadig normalt eller for høj cardiac output. Jeg siger ikke, at han ikke skal behandles. Jeg siger ikke, at han ikke har chok. Jeg siger ikke, at vi ikke skal gøre noget. Jeg vil sige, at væske er bare ikke... Min forventning til væskebehandling af sådan en patient er i den lavere ende. Den mand skal have, eller kvinde skal have vasopressor, ikke? Han er chokeret, men han perfunderer sin store tå. Cardiac output er normal, og måske endda forøget, ikke? Så tænker vi os op, så revurderer vi. At give blind vasopressorbehandling er hverken mere eller mindre potentielt skadelig, end at give blind væskebehandling i min optik. Det rigtige er at bruge de umiddelbare redskaber, der er, og tænke sig om, og hvis ikke man har oplysninger nok, så opeskalerer man. Og så siger man, okay, jeg er i tvivl, jeg er forvirret. Der står jo også, at manden han er opereret for claudicatio og har perifer arteriosklerose, så kan jeg måske bruge det hos den her patient. Så går jeg videre, så mærker jeg på hans hænder eller arme. Hvis ikke jeg kan bruge det, så snakker jeg med en ven, der kan lægge CVK eller kan lave ekokardiografi. Så kan man få oplysninger. Hvis man er god til at lave ekokardiografi, så kan man bare få et ekstremt groft estimat. Pumper det her hjerte overhovedet, ja eller nej? Hvis man er meget, meget god til det, så kan man måske komme lidt tættere på, hvad er slagvolumen. Det bliver de færreste af os, der bliver gode nok til det. Men nu er vi ude i at få kvalificeret nogle meget grove beslutninger, og der er enhver information gavnlig, ikke? Man lægger CVK, så kan man måle central myogilsaturation. Det er langt fra perfekt markør for cardiac output, men det er dog en kvantitativ markør, som man kan gentage. Hvis man stadig er i tvivl, så snakker man med intensivafdelingen, så kan de måle cardiac output med termodilation, eller hvad de nu bruger, ikke? Det er sådan en trappestige, hvor man laver sit eget mønstre, hvordan man klinisk bestemmer cardiac output. Meget groft, men dog kvalificeret, i stedet for bare at give blind væskebehandling til alle, som er nuværende praksis i min optik. Dem, der fejler efter 5, 6, 7, 11 liter såe, de skal så have noget andet, ikke? Det synes jeg ikke er god og rationel tilgang. Det er rationel tilgang at prøve at finde de patienter, der har gavn af væske. Kvalificere det. Måle responset ved temperaturgradienten, eller hvilken anden metode I nu har valgt. Og så revurdere patienten på det, ikke? Så er der nogle patienter, som er sådan en, som Troels illustrerer, ikke? At man kan sagtens være chokeret, være hypoperfunderet med for eksempel høj laktat, men have normalt eller måske endda højt cardiac output bedømt på de grove eller mere sofistikerede kliniske metoder, vi nu har. Og hvis vi skal dem væske, tja, det tror jeg ikke er nogen, der kan svare rigtig godt på. Lige nu, som er lige nu, så i vores paradigme, kommer fra en anæstesiologisk baggrund, vi giver relativt meget væske i Skandinavien, så får de nok væske, de her patienter også. Om det er godt eller skidt, det tror jeg ikke er nogen, der kan svare på. Og så er der alt det andet, som jeg har forsøgt at samle sådan her, for at give jer nogle budskaber med hjem. Dem, der mangler vand, dem, som har meget lavt samlet indtag, formodentlig sådan omkring 1,5 liters penge til en voksen person. Dem vi gerne vil give forceret diureser, de skal selvfølgelig også have væske. Så det her vil være mit bud på, hvem vi skal give væske.
I kan sikkert finde nogle flere, men jeg synes, det var vigtigt, om ikke andet som udgangspunkt for diskussionen, at sige, at det her det kunne være et rimeligt bud på, at hvis vores mål er at give mere rationel væskebehandling, at det her det er indikationerne. Vi er meget styret af objektiv fund. Så hvis man vender det om, så ser man på det sådan her, ikke? Så ser man, at nu har vi en patient, der er kold og klam og mottled. Det er marmorering, ikke? Hvis man ligefrem er marmoreret på ekstremiteterne, så har man ekstremt dårlig perfusion. Det er et kapillært blod, der står stille, ikke? Og derfor tegner det denne her sådan lilla mosaik. Det er kapillærerne med deoxygeneret hemoglobin i, og så får man lilla marmorering. Det er totalt stop i den perifære eller hud, cirkulationen af huden. Det er nok rimeligt at give de patienter væske, fordi de har tegn på meget, meget lavt cardiac output, og medmindre man har en patient, der har åbenlyst tegn på hjertesvigt, så giver man dem væske, ikke? Og så er det her med det lave blodtryk. Skal vi give væske til alle, der har lavt blodtryk? Det er jeg ikke sikker på. Som vi diskuterede før, der er masser af tilstanden med lavt blodtryk af andre årsager. Vasodilatation er meget hyppig. Det kan være på grund af sepsis, eller det kan være på grund af stoffer virkede. Vasodilatorer, antihypertensive, sedative, anæstetika. Det er ikke logisk at give væske til vasodilaterede patienter. De skal have vasokonstriktor. Lave diureser, meget, meget hyppigt, som vi så indikation for bare en reflekshandling. Selv Christian vil give det, fordi man smadrer nyrerne, hvis ikke man... Det er så komplekst, og det her det er også fysiologi. Som jeg sagde, der er hos en akut syge patient, der er 5-6 hormonsystemer, der går i gang for at prøve at begrænse vandtabet, fordi vi skal forsvare vores centrale blodvolumen, når vi bliver kritisk syge. Så hvis vi bare bevidstløst giver de her patienter vand, det er formodentlig ikke formålstjenligt, ja? Jamen altså, det er jo meget fint at sige det her. Jeg er jo enig langt den vej. Jeg er meget, går meget ind på det her med at sige, prøve at give en testpose på 300 ml, så ser man. Så ser man ofte, at man får en respons på f.eks. blodtryk, hvis det er. Men jeg har svært med at sætte den ind i cytokinafslut. Jeg synes, der er så meget, der spiller ind netop på det. Så jeg er ikke sikker på, at jeg kan bruge det til at give en test af, om jeg kan øge blodtryk. Det er det, eller hvad? Jamen, det er jo så fortvivlende, at jeg i hvert fald sådan på evidensbaseret medicinsk vegne kan sige, det ved vi ikke. Altså, vi har ikke dokumentation fra velgennemførte studier eller bare observationelle data, der viser, at det at give en væskebolus til en kritisk syg patient, det øger patientens diurese, hvis han eller hun i øvrigt var hypovolem. De data har vi simpelthen ikke, men det er en af de hyppigste klinisk praksis overhovedet at gøre det her. Ja, altså jeg vil tro, de fleste gør som dig, forhåbentlig. Der er masser, som ikke gør som dig, og bare giver det, uden at gå tilbage og se, kom der så noget i potten af det, jeg gjorde. Jeg vil sige, altså, jeg vil jo synes, at 300-500 ml er meget fint til at forvente at se en respons på blodtryk og en ændring. Men er det den samme mængde, jeg vil forvente at se en ændring på? Altså i klinisk praksis på en ikke... Men der på en intensiv afdeling kan det være svært at lave bolusterapi med 300-500 ml væske. Så i klinisk praksis får de fleste en halv eller oftest en hel liter. Og så beder man den om at blive sat op, og så kommer man tilbage en time efter, at den ikke er løbet ind endnu. Så kommer man væk igen, kommer tilbage 3 timer efter, så er den løbet ind. Og så kan man formodentlig lave en rimelig bedømmelse af, om diureserne steg på det. I mellemliggende perioder der sker en masse andre ting, og så står man der og klør sig lidt i håret. Ja. Og så bliver den næste liter ofte givet igen. Og en gang imellem så også desværre den næste og den næste og den næste. Det vi ved noget om nu, det er en gennemsnitskliniker
ikke er særlig god til at lære af den første og den anden væskebolus, så de fleste klinikere er faktisk klar til, uanset om de har bedømt den første bolus til at være virksom eller ej, så er de klar til at give den næste og den næste. Så vores forventning... Spørgsmålet er lidt på, hvor meget skal vi give, før vi skal stole på, at det ikke er det, der skal til. Min pointe var, at hvis blodtryk, så vil jeg egentlig sige 500 ml max, så vil jeg forvente respons. Hvis det ikke er det, så skal der noget andet til. Ja. Men hvis det er urinoputtet, så er jeg meget i tvivl om, hvor meget jeg skal bruge på, før jeg kan forvente at se respons, hvis det er det, Ja. der skal til. Og den tvivl har langt de fleste klinikere med dig. I hvert fald så giver de 1, 2, 3, 4 liter, ikke? Jeg vil sige 1 til 2 liter vil være rimeligt. 3 måske. Udfordringen er, at hvis du til en patient med nyresvigt og en urin måske bliver ved, så er det associeret til øget dødelighed, ikke? Især hos de patienter, der har nyresvigt. Så vi tror, at vi med at give væske kan bedre det renale outcome, men interventionen i sig selv er formodentlig skadelig, ikke? Når du når over en eller anden vis tærskelværdi, som vi ikke kender. Så vi er på Herrens mark, så det er skidesvært det her. Så derfor tænk sådan rimelig fysiologisk, identificere de patienter, der har hypoperfusion, forventet lavt cardiac output, hvordan I nu bedømmer det. Giv dem 1, 2, 3 liter væske, se hvad der sker. Gå tilbage. Er det responderet positivt, så er det fint. Hvis ikke, så tænk jer rigtig, rigtig godt om. Tal med en ven. Med mit bud her. Ja. Ja. Mhm. Mhm. Ja. Ja. Det er rigtig bekymrende. Men vi er fanget af, at vi aldrig har fået beskrevet rigtig godt. Punkt 1. Hvad er det, der driver nyresvigt hos kritisk syge patienter? Hvor mange har i virkeligheden det vi tror er prærenal uremi, som derfor kan blive bedre af hvad vi måtte give af væske og andre kardiakpuløgende midler, ikke? Og hvilke respons skal vi forvente at se, når vi har succes med behandlingen? Ja. Ja. Ja, altså en del af de patienter, vi ser, de får nyresvigt. Og nogle af dem, de kommer ikke til at tisse de næste 4 uger, uanset hvad fanden vi gør, ikke? Og dem skal vi passe på. Og der er vores udfordring så, at vores hyppigste intervention, nemlig væske, potentielt er med til at forværre det, hvis man kommer op over en eller anden tærskel, ikke? Så jeg synes, et rimeligt bud er, som Christian sagde, 2 til 3 liter. Og hvis ikke man har fået diurese på det, så vil jeg give op og så sige, fint, jeg gør, hvad jeg kan for at optimere de andre ting, og så må vi se, hvad der sker. Ja. Ja, ja. Ja. Noget af det er vores skyld. Haha, nu skal vi tale om skyld. Jeg lovede, at det kun var Christian, der skulle fortælle om skyld, ikke? Det er vores skyld, som anestesiologer. Vi trænede på operationsgangen med at give væske, og det har vi trukket direkte ud til akutmodtagelser og til intensivafdelingen. Og mente, at det var det samme derude, ikke? Og så har vi opværet resten af hospitalet, vi ringer til anestesien, så kommer de og redder patienten, redder dagen, ikke? Med at sætte 2 liter volumen op, ikke? Hurra! Og det har spredt sig, så det var det, man gjorde, ikke? Det var forkert. Takykardi, som sagt, ekstremt komplekst mål at bruge som potentiel indikator for hypovolemi. Kan jeg vide, om det er rigtigt, det her? Ja! Haha!
Hvad skal vi give? Nu har vi forhåbentlig på en eller anden måde fået identificeret en patient. Vi synes, at det er rimeligt at give den her patient en liter væske. Hvad skal vi give? Det er det her, vi gør lige nu. Det er væskeindkøb nemlig på Region Hovedstadens hospitaler frem til 4. kvartal 2013. Og I kan se, at der er nogle ret dramatiske ændringer. Vi køber i hvert fald og bruger formodentlig der også mere og mere ring og acetat og ring og laktat, og den røde her er hydroxyetylstivelse. Det bruger vi mindre og mindre af, og så bruger vi måske lidt mere albumin. Valg af væsker er heldigvis blevet meget simplere. Vi har en skandinavisk anæstesi- og intensivselskab lige skrevet guidelines på det her, og konklusionen er meget kort, at vi rekommenderer krystallyd. I behøver ikke tænke mere over det. Kolloiderne er ude af chokbehandlingen, ikke? Hvis man nu alligevel skulle være så genstridig, gå imod evidensbaseret medicin og sige, jeg giver et kolloid alligevel. Så skal man altså ikke forvente mirakler. Det her er 4 blændede forsøg af kolloider mod krystalloider, og de er interessante, fordi de er blændede, det vil sige, at klinikerne vidste ikke, hvad der blev givet. Og så kan man gå tilbage bagefter og se på forskelle imellem volumina på de to grupper, og dermed lave et estimat for, hvad er potensforskellen mellem kolloider og krystalloider i klinisk praksis. Da jeg gik i skole, der fik vi at vide, at det var 300%, altså det givet 3 gange så meget krystalloid som et kolloid. Her har I tallene, ikke? Det varierer fra ingen forskel til en 40% forskel med 4% albumin sammenlignet med saltvand i det forsøg, der hedder SAFE. Intensiv indlæggelse. Intensiv indlæggelse. Ja. Ja. Ja, det kan være begge dele. Det kan sagtens være, at det fysiologiske rationale af kolloider bliver i blodbanen, at det stadig eksisterer, men at vi er så dårlige til at administrere det i daglig klinisk praksis, at det drukner i tilfældige variationer, og klinikere, der kommer ind og bare tilfældigt højre og venstre giver kolloider og krystalloider. Ja? Ja. Det siger du, der er. Det ved jeg heller ikke. Det ved jeg ikke. I det her, man kan sige, altså vi har jo 6S, det er det, vi har lavet. Der har vi har kigget på ikke time til time, men fra dag til dag, ikke? Og der er ikke forskel fra dag 1. Altså, de her volumen er så kørt ud helt ud til sidste indlæggelsesdag på intensiv, ikke? Men allerede på dag 1, og det er også tilfældet faktisk i de store forsøg, SAFE heroppe. Hernede, der delte de op til, ikke tidsdefineret, men til tid til kredsløbsstabilisering. Og der blev der brugt lidt mindre kolloid til tid til kredsløbsstabilisering. Men der var ingen, tidsansgivelserne var svære at fortolke, så du kan ikke lave den beregning. Og allerede på dag 1 var der ingen forskel i volumina i det her forsøg. Men det er noget af vores fysiologiske bias, som du præsenterer, ikke? At i de første 6-8 timer, der må det være noget andet. Det er bare ikke noget, vi ved. Og alle vores andre antagelser på det her område er næsten alle sammen blevet skudt ned, ikke? Så den forsigtige konklusion er at sige, forvent ikke mirakler af kolloider, ikke? Og nogle af dem har klare bivirkninger, så derfor samlet, så skal det ikke bruges til akut resuscitation længere, ikke? Det kunne også være fysiologien, fordi når man er kritisk syg, så har man formodentlig udtætte kapillærer, ikke? Og så løber det hele igennem, uanset hvad det er, ikke? Så man kan se, at den der lille graf der, så var der, og det er jo det sikker på, at det fortsætter, at vi bruger mere og mere albumin, fordi vi har holdt
næsten holdt op med at bruge syntetiske kolloider, ikke? Vi har så svært ved at slå den her kolloidtanke ud af hovedet, så vi har stadig brugt en del kolloid, og nu er det albumin. Er det en god idé? Der er en meget klar situation, hvor det ikke er en god idé, fordi der er en rimelig evidens for, at hvis man giver albumin til patienter med traumatisk hjerneskade, så øger man dødeligheden, og der er lavet sådan en fysiologisk efterstudie på det her SAFE TBI, subgruppeanalyse på SAFE, og de kunne vise, at dem, der fik albumin, de fik forhøjet intrakranielt tryk sammenlignet med dem, der fik saltvand. Så hvis man er traumapatient, så skal man i hvert fald ikke have albumin. Så hænger der stadig i Surviving Sepsis Campaign Guidelines, der hænger stadig et svagt forslag om, at man kan give albumin til patienter, der kræver betydelige mængder af krystalloider, og det har så en evidensgrad, det der hedder 2C, altså et suggestion, et forslag, og C er meget lav. Evidens, der er lige kommet en for dem, der er sådan lidt nørdet ud i klinisk forskning, evidensbaseret medicin, så er der et fantastisk godt systematisk review med meta-analyser, det der hedder Trial Sequential Analysis, som man kan læse, hvor at de meget grundigt gennemgår de randomiserede forsøg, der er albumin med mange subgruppeanalyser og sensitivitetsanalyser, og samlet kan man ikke finde en patientgruppe, som har gavn af at få albumin. Albumin er et blodprodukt, det er dyrt, og det er begrænsede ressourcer, fordi det bliver udvundet af human plasma. Man laver albumin fra plasma, så kan man ikke lave faktorpræparater, immunoglobulin og andre ting, så jo mere albumin vi bruger på halvdårlige indikationer, jo mindre tilbøjelige ved firmaerne til at lave faktorkoncentrater og immunoglobulin, og det kan være et globalt problem, især i de lande, hvor der ikke er så mange penge. Så et bud vil være, at I kan glemme kolloiderne helt. Så det er det relativt simple budskab, ikke? Ja, og så Christian, han har allerede berørt lidt af det her, og allerede sådan indledt med at sige, at den vigtigste erkendelse af, når vi skal vælge et krystalloid, det er altså, at der er ingen af dem, der er perfekte. Vi har ikke et krystalloid, der ligner plasmavand. Det er simpelthen for dyrt at lave bikarbonatholdige væsker til, at vi vil betale det. Et sygehus betaler 9 kroner for en liter krystalloid. Og jeg tror, prisen betyder rigtig meget. Så jeg er svært ved at forestille mig, at vi vil betale for, at der var nogen, der lavede bikarbonat i sådan et lille hjørne af flasken med et hård plast. Ikke? Det er det, der skal til. Det bikarbonat bliver til CO2 og diffunderer ud af den bløde plast. Så der skal laves nogle specielle flasker med hård plast, og så skal man trykke på dem, og så får man blandet bikarbonat ned i resten af væsken. Ikke? Det kan sagtens laves. Det er lavet til dialysvæskerne. Men vi vil ikke betale det til det her, for det er jo bare noget vand, vi giver til patienterne. Ikke? Så der er ingen af dem, der ligner plasmavand, for der er ikke bikarbonat i. Og Christian har allerede berørt det her, ikke? At saltvand har det problem, at når man giver for meget, så får man hypokloremisk acidose. Om det betyder noget, er mindre klart. Og hvis man bruger ringopløsningerne, så vil øvrigt variere lidt i både natrium- og kloridkoncentrationer, så I bliver lige nødt til at kigge på flasken og se, hvad det er, jeres hospitaler der, hvor I arbejder, hvad det er, de bruger. Fordi bare fordi der står ringer på, betyder det ikke, at det er det samme. Og selvfølgelig er de også forskellige i deres buffersystemer, ikke? At det er rigtigt, hvis man får meget ringer eller laktat, så stiger ens laktat, og måske især hvis man er rigtig syg eller leversvigt, så tror jeg godt, det kan blive et problem. En rask person, der får 4 liter ringer og laktat, der stiger laktat til 2,5. Det er formodentlig ikke skadeligt. Hos kritisk syg patient, hvor man bruger laktat til guidebehandling, kan det godt være et problem. Leversvigt, ja, måske. Udfordringen her er de her i virkeligheden, fordi
Som vi så på indkøbskurverne der, så stiger forbruget af ring og acetater. I nogle af dem er der også gluconater og malat af. Og vi ved ikke, hvad det her gør, at vi giver en kritisk syg patient 20, 40, 60 millimol acetat. Firmaet siger, at det bliver metaboliseret i leveren. Der er ikke lavet store kliniske forsøg, der viser, at det er sikkert at give 60 millimol acetat til en kritisk syg patient. Det skal ikke stå på firmaerne. De er kun ude på at tjene penge. Ikke? Så selvom de siger, at det her det er godt og det er smart, og de fortæller en historie om, at hypokloremisk acetose er skadeligt, og derfor skal vi bruge balancerede opløsninger, så baserer det sig kun på kemi. Der er ingen kliniske data, der understøtter, at det er rigtigt, i hvert fald ikke bruget kliniske data. Vi står med de her udfordringer. Mit bud vil være, at man skal sørge for at have adgang til begge væsker, og så bruge dem balanceret. Man ikke kun bruger balanceret, men også bruger saltvand, afhængig af ændringer i natrium og basic cess. Der var den der igen, der mangler en, det er saltvand. Ikke? Så når man lægger saltvand ovenpå, så kan I se, at saltvand er suverænt det mest købte væske på hospitalet stadigvæk. Ikke? Og det vil sige, det er, selvom vi nok har indtryk af, at forbruget af ringopløsningerne er stigende, så er det intet sammenlignet med, hvad vi bruger af saltvand. Og det kan godt være, det er et problem. Vi kan ikke udelukke. Vi ved det bare ikke, og det er et gentagende frustrationspunkt i det her område. Ikke? Og der er så meget, vi ikke ved. Det er formodentlig den hyppigste intervention på hospitalet sammen med iltbehandling. Og vi ved ikke endnu, om vi skal give det ene eller det andet. Her er det eneste studie, der har en størrelse, så man kan give bare lidt estimater af, om det betyder noget at give saltvand. Designet er før og efter. En intensivafdeling i Melbourne i Australien skiftede fra sådan en mere saltholdig forbrug af væsker, og det her det er alle væsker, de så skiftede for at prøve at undgå at give især klorid. Ikke? Så de begrænsede anvendelsen af salt, gelatine, som er syntetisk klorid, de bruger dernede, og også begrænsede anvendelsen af albumin, fordi der er natriumklorid i albumin. Kan I se, at de forsvandt næsten, og så i stedet for blev der givet mere ring og laktat og lidt mere 20% albumin mellem de to perioder, og de kiggede blandt andet på graden af nyresvigt ved anvendelsen af dialyse i de 2 år, og der var færre patienter, der kom i dialyse i året efter, at man skiftede. Det blev publiceret i JAMA, som er et af de bedste medicinske tidsskrifter overhovedet, og det viser bare, hvor dårlig viden vi har, ikke? At et så inferiort design som at lave et før- og efterstudie, det kan ende på en enkelt intensiv afdeling, det kan ende i JAMA med impact factor på 34. Det siger noget om, hvor meget vi hungrer efter at få mere viden om det her. Ikke? Det er det, der er. Ja, nyresvigt ved rifle og tid på intensiv indlæggelse og død, og der var ingen forskel. Der var mere nyresvigt, og mere anvendelse af dialyse, der var ikke forskel i indlæggelsestid, der var ikke forskel i dødelighed. Jeg lavede et opfølgningsstudie, hvor de så kiggede året efter igen, og så begyndte signalet at blive mindre tydeligt. Så vi mangler virkelig et store randomiserede forsøg, der randomiserer kritisk syge patienter, hvilke som helst patienter i virkeligheden, men især kritisk syge patienter, der har høj dødelighed og høj forekomst af nyresvigt til saltvand eller ring. I lige øjeblikket, der tror vi, at det er godt at undgå hypokloremisk acetose, og så giver vi ringer acetat eller ringer laktat, fordi vi tror, det er bedre. Det er altså bare ikke godt nok længere. Vi har lært, at væskebehandling er vigtigt, og det betyder noget, hvilke typer det er. Og det gør det potentielt også her. Så der skal vi have noget mere viden. Hvor meget væske skal vi give? Det er rigtig svært, men vi har været enormt farvet af det her meget, meget berømte forsøg. Angiveligt er det et af de mest citerede randomiserede forsøg overhovedet. Over 6.500 sidste gang jeg kiggede citationer til det her forsøg, der bliver kaldt Rivers, eller
Early Goal Directed Therapy forsøget, eller IGDT, som var restauration af sepsis ud fra sådan en relativt kompleks protokol, som resulterede i, at der blev givet mere væske tidligt, i øvrigt også lidt mere entropika og blod, og det havde en helt markant virkning på dødeligheden i det her forsøg. 45% relativ risikoreduktion i død med den her. Helt enormt. Det vi glemte, det var lige at læse det her, ikke? Det er 240 patienter på en skadestue i Detroit, så det man kalder ekstern validitet af forsøget, altså hvor overførbar er disse resultater til en skadestue i Danmark eller en intensivafdeling i Danmark. Det var der ikke så mange, der tænkte på i begejstringen over, at her var endelig noget, man kunne gøre, som var helt fantastisk. Ikke? 45% relativ risikoreduktion. Det svarer til respiratorbehandling under poliepidemien i København. Ikke? Der er nu lavet 3 meget store forsøg, der har endelig over 10 år efter det oprindelige forsøg testet, om det her nu også var plausibel effektstørrelse i multicenterforsøg. Her er de 3 forsøg lavet i USA, Australien, New Zealand og i England. Jeg viser bare lige kort resultaterne fra et af dem, og det var faktisk det 3-armede forsøg, det der hedder Process, hvor man brugte den oprindelige protokol til at styre kredsløbsbehandling, og så havde man en mere simpel protokol, hvor man brugte det der hedder Shock-index, og en klinisk vurdering af patienten var væskemangel eller overdrevet, eller ingen protokol. Her er resultaterne for væskebehandling. Hvis man i ingen protokolgruppen, altså usual care, fik man mindst væske, de 2 protokollerede grupper fik mere væske, de 2 protokollerede grupper fik mere vasopressor, mere blod og mere dopamine, altså inotropika. Og dødeligheden var fuldstændig den samme, og det er det for alle 3 forsøg, så nu er der randomiseret mange tusind patienter, 10 år efter det oprindelige 240 patienters encenterforsøg, for at vise, at desværre. Og det udfordrer os altså noget, synes jeg, at de ting, vi ligesom synes, vi havde lært af de der 240 patienter i Detroit, nemlig at mere væske og mere vasopressor, mere entropika, mere blod, alle de ting, vi gør. Anestesiologer og intensivister, der kommer og redder dagen med de her ting, at det hjælper ikke. I det her setup i hvert fald. Det bør få os til at tænke os lidt om. Og her er vores opfattelse af mere væske, tror jeg, central. At vi skal tænke os rigtig godt om. Det er ikke noget at putte i stedet for. Usual care i de her 3 grupper var nok relativt god. De fik nok væskebehandling vejledt af de simple ting, nemlig netop temperatur på hænder og fødder, kapillær fyldning, måling af laktat, måling af diureser, simple ting. Cirka 4-5 liters væske i de første 8 timer til patienter med svær septisk chok. Det er nok en rimelig behandling lige nu. Men det er oplagt, at vi bliver nødt til at komme videre herfra. Og hvorfor skal vi overhovedet interessere os for hvor meget væske vi giver? Vi ved igen fra intensivafdelinger under meget kontrolleret forhold, at de væskebolige, vi giver på intensiv, der er der kun halvdelen af dem, der øger cardiac output. Og den halvdel har selvfølgelig en potentiel gavn for patienten. Vi ved ikke, om det gavner, men det fysiologiske rationale er til stede for, at denne halvdel af patienterne, de får gavn af den her væskebolus. Den anden halvdel, der hjælper det ikke, der er kun bivirkninger og skade tilbage. Ikke? Så selv på intensivafdelingen, halvdelen af de gange, vi giver væske, har patienten ingen gavn, og når der ikke er gavn, så er der kun bivirkninger og potentielt skade tilbage. Ikke? Positiv væskebalance, det vil sige, når man ser på det bagefter, det er associeret med dødelighed. Dem, der dør, de har højere positiv væskebalance end dem, der overlever. Om det er en markør for, at hvis man er rigtig syg, så får man meget væske, og det er rigtig syge, der dør, eller om det er væske, der gør det. Det ved vi ikke. Og det er et problem for en af de hyppigste interventioner i sundhedsvæsenet. Ikke? Og så er der det her med hypernatremi, som er noget, vi gør.
og nu har Christian talt dunder mod hyponatremi, men efter 2., 3., 4. dages indlæggelse hos gennemsnitspatienten, der er hyponatremi altså et betydeligt problem. Patienterne kæmper for at holde på det her natrium. De er kritisk syge. De skal forsvare deres centrale blodvolumen. De der 5-6 hormonale systemer er i gang for at holde på natrium. De udskiller det ikke. Men vi giver det. De er ikke dehydrerede. De er overhydrerede, og de er hyponatremi. De udskiller ikke deres natrium. De udskiller måske så lidt som 50 millimol natrium i døgnet. Og vi giver 150 per liter salt, ikke? Så det vil sige, det er let 300, 450, 600 millimol natrium i døgnet, ikke? Til en patient, der udskiller 50. Det forsvinder ikke af sig selv. Og så kan vi stå og prøve at drive det af dem med Furex. Det kommer ikke til at ske. Furex øger ikke udskillelse af natrium, så det her, det hænger vi med i dagene efter, ugerne efter, ikke? Og det er noget, vi har givet. Og det kan være okay, hvis det var indiceret at give det. Men hvis det er givet på løs indikation, og det er ikke indiceret, så er det et dobbelt problem, ikke? Og igen, det er associeret til øget dødelighed. I kender igen ikke hønen eller ægget her. Men bekymrende, fordi det er en ekstrem hyperintervention, som vi giver på relativt løs indikation, som bliver et problem for de sygeste af de syge. Daglig rekommenderet saltindtagelse i Danmark er 100 millimol. Vi skal indtage 100 millimol salt om dagen max, ikke? Vi er klar til at give 600 til en, der ikke udskiller det. 800, 1000. Det gør vi uden at blinke. Det kan være okay, men det skal være indiceret, ikke? Så vi er tilbage til, find de patienter, der har sandsynlig gavn af at få den her væskebehandling, ikke? Vi ved fra, det er ikke verdens bedste forsøg, men et forsøg af en rimelig størrelse, 1000 patienter, at hvis man laver væskerestriktioner og giver diuretika med det mål at få patienten i negativ væskebalance, så afkorter det tiden i respirator. Så i denne ende, deresuscitationsfasen, så er det formodentlig godt at få det der vand af patienterne. Men det vil dog være lidt mere logisk, hvis vi måske var lidt mere forsigtige med, hvem vi gav det til inden, ikke? Alt andet lige, jævnfører diskussionen med natrium, lettere at lade være med at give det, hvis ikke det er nødvendigt, end at prøve at bagefter at tage det af med Furex, for det bliver svært, især med natrium. Og så ved vi fra 6S-forsøget, at der er en enorm variation i, hvor meget væske der bliver givet, og det her det er igen på intensivafdelingen, og det er der, vi har flest data. Så den absolut mest betydende faktor for, hvor meget væske en patient fik, var ikke, hvor syg den patient var. Det var, hvor han eller hun blev indlagt. Det var suverænt den stærkeste markør for, hvor meget den væske den patient fik. Indikerende betydelig variation mellem afdelinger, og det er et tegn på manglende evidens, ikke? Vi ved ikke, hvad vi gør, hvad vi skal gøre, og derfor er der store variationer i klinisk praksis. Så Christian har allerede sagt det her, det kan kun siges igen og igen og igen. Væske er et lægemiddel, som vi giver med den specifikke ønske om, at vi vil øge cardiac output til den hypovoleme patient. Hvis ikke vi gør det, så er der kun det her tilbage, og der er helt klare bivirkninger til både indholdet af elektrolytter og til væskemængden. Så, summeret op, det er det her besværlige noget med at prøve at estimere cardiac output, men det er faktisk også rigtig sjovt. Altså man føler sig som rigtig læge, når man mærker på patienterne, Tobias. Husk bivirkningerne, ikke? Så, krystallyder, guidet af markører for hypoperfusion og cardiac output, er det simple gå hjem budskab herfra. Nu er klokken 5:30. Tak. Ja, spørgsmål? Troels?
det er da meget valide pointer, og det er absolut muligt, du har ret, at det slet ikke betyder noget. Vi har en håndfuld eksempler på noget, vi har gjort som standardbehandlinger, som med relativt stor sandsynlighed har skadet patienterne. Hydroxytylstivelse er en af dem. Og ja, altså, jeg synes, at først skal vi ikke skade patienterne. Så vores naive, ukritiske tilgang til væskebehandling er jeg bekymret over. Og jeg vil have det fint med, at hvis vi laver store randomiserede forsøg, der viser, det betyder mindre. Det betyder mindre, hvor meget væske vi giver. Det betyder mindre, om vi giver saltvandsændringer. Det vil jeg have det fint med. Men så længe vi ikke har den viden, og det kan være noget af det er så komplekst, at den viden når vi aldrig. Men jeg synes, at det niveau, vi har nu, kan kun blive bedre. Og for mig er der kun én vej. Og det er store randomiserede kliniske forsøg af de interventioner, vi giver til tusindvis af patienter hver eneste dag. Og så kan det godt være, at der kun er 1 ud af 10, der potentielt er gavnligt eller skadeligt. Og det vil jeg have det fint med. Men lige nu er vi, om ikke nede i en bølgedal, så er der altså ikke meget af det, vi gør, som vi gør på et rigtig godt evidensbaseret grundlag. Der er for meget af det, der stadig er fysiologi, og noget, jeg synes i hvert fald, vi kan lære, er, at vi har nok ukritisk prioriteret kredsløbsfysiologien over alt andet. Og så glemt netop nogle af de der nefrologisk fysiologi og farmakokinetik og farmakodynamik i vores higen efter at bedre kredsløbet. Koste hvad det vinde. Det er så komplekst, at jeg kan ikke se, at fysiologien kan vejlede os. Så de ting, vi gør til mange patienter, bør og skal teste de store randomiserede forsøg. Okay. Ja, det er oplagt, når der får nogen, der designer de der forsøg, ikke? Og så skal man jo kigge på de særligt vulnerable grupper, og det vil myndighederne også sikre, ikke? At vi ikke bare en blok randomiserer patienterne med 119 i natrium til saltvand eller ringer, ikke? Så selvfølgelig, vi skal jo ikke smide alt ud med badevandet, vel? Men lige nu er der stadig for meget hoved under armen at behandle alle på samme måde med væske. Og især fordi potentiale for at skade patienterne er helt reelt, ikke? Ja. Det var vist det så. Tak for invitationen.